Hej alle sammen og velkommen til vores første video. De søgte Afrika. Og han skal vise mig rundt i den nye, I den nye nye sæson. Ny sæson. Det er lang tid update. Den er update-agtig. Jeg skal vise ham den nye update i Gorilla Tag, fordi han ikke har spillet i lang tid. Fordi jeg ikke spillet i så lang tid. Nå, skal han for. Ej, for jeg kan godt tage dig op. Sådan. Okay, løft op. Nej, så kommer nu. Så godt lige for. Ja, lad os komme. Hvorhen? Gå op til elevatoren. Har du prøvet at spille Ghost Rector før? Jeg har godt prøvet. Jeg har været hernede. Nå, så kom. Jeg har ikke været hernede. Lad os tage byen først. Gør det, så man ikke kører og gå. Ja. Der på de nye kart med. Ikke så mange her. Om alt det, fordi jeg har bestilt den der Dr. Box, så får jeg den her på et tidspunkt. Om 4 dage måske. Filmer du så ikke? Ja. Hvor er det? Hvad? Hvor er kameraet? Her, for de kan se, hvad jeg ser. Nå. Det koster 14 kroner, den her. Nu skal jeg spørge den. Hvad? Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Oh my god, det lægger for mig. Når den her står her, der er fisken i munden. Men lige. Nej, ikke. Pizza. Kamera. Nu er den grøn. Ja. Jeg har ikke været helt ung. Nej. Er det til man kan lave video her? Ja. Jeg går lige ovenpå. Der er ikke noget spændende der. Min hop, de er så mærkelige. Nå igen. De skal seriøst fikse det her. Det ødelægger helt spillet, det her liftkamera. Vi går ind i næstedet. Har du set Propon, hvor man kan spille ting, hvor man bliver lavet om til ting? Har du det? Hvad er det der? Det er Critters. Nej. Men har du set det? Map. Nej. Det er over ved Monkey Blocks. Like og subscribe. Og her er vores seneste 5 subscribers. Ingen. Vi står ude foran mit vindue. Husk at like og subscribe, eller jeg kommer og stjæler din tegn. Din far er en behåret abe.